Vi står her med målmand Lukas fra Lundehus. Lukas, nu er kampen 1-1, og I skal i strafbakke. Har du forberedt dig på det? Det har jeg egentlig ikke. Jeg vil bare håbe på det bedste, og så... Har du nogen taktik på det? Altså 80% af dem, der sparker på højre ben, de sparker på